Lad mig lige først spørge, hvad hedder I? Jeg hedder Sofie. Thomas. Sofie og Thomas. Og hvor kommer I fra? Jeg kommer fra Kolding af. Jamen, jeg kommer også fra Kolding, vi bor sammen. Så. Og hvorfor kommer I hele vejen fra Kolding af med de der mange timers køretur hertil? Jamen altså, vi skulle egentlig have været til CC2K sidste år, men det kom vi ikke afsted til, og så hører vi om Copenhagen Games. Og siden jeg gamer, så er jeg nødt til lige at komme over og kigge, og jeg ville også gerne se DM i 1,6. Er du gamer? En lille smule, men ikke nær så meget som ham. Så hvad får du ud af at komme her? Jamen, jeg synes bare, det er spændende at opleve, altså, og så er jeg bare med ham også, for ligesom, han ikke skal komme over alene. Er der noget bestemt, hvor I lægger mærke til, det her gør det sådan publikumsvenligt for jer? Jamen, måske de der aktiviteter, der er her rundt omkring, altså. Du kan komme hen og prøve noget FIFA, noget Battlefield og sådan noget. Ja. Hvad synes du, Tom? Altså, jeg er rigtig, rigtig godt lide scenen deroppe. Den er meget fokuseret på selve publikum. Også standerne, der er her, og Q-Pad og SteelSeries, som har stillet op. Det gør, at der også kan komme gæster her. Så det gør alt for spillerfokuseret. Er der nogen af holdene, I sådan følger med i? MTW, Dakarma og Aboro, dem vil jeg rigtig gerne se spille. Har du fornemmelse af, hvor de ligger i turneringen efterhånden? Ikke rigtigt, men jeg tror, MTW, de tager den hjem. Så.